nemlig dem, der står bag Skagen Visefestival. Vi kan lige så godt sige det nu. Dette er ikke noget musikprogram, Ej heller en udsendelse med stjernebesætning. men derimod et program om folkene bag. Vi skal ikke se de kendte steder i Skagen. Blot kigge lidt ind der, hvor der arbejdes. Igen og igen, år efter år. Vi skal til den 21. musikfestival. Gammel tag på alternativet. Ja, det mente jeg heller ikke, du var særlig gammel. Jeg bliver 72 i morgen, og jeg har det dejligt. Ja? Så bare glæd dig. Ja. Så skulle vi måske starte nu. Og så synes jeg, vi skulle starte med lidt historisk. Og så tænker vi, at vi skulle gå herind. Det beklager jeg, men det sker ustandsligt. Den eneste, der er præference der, det er mig. Jeg skal altså faktisk ikke derind nu. Så vi må nok vente til det bliver ledet. Så lad os begynde i stedet for inde i byen, inde i Skagenshallen. Der skulle Frode Munksborg gerne være klar. Nu skal du lige fortælle mig, hvordan det skal være. Så skal vi have den rigtige bue på kasserne. Hvor har I fået kasserne fra? Det bliver fået ned fra havnen af. Du kan se, der er fisk i nogle af dem. Jeg synes, den her den skal være med i, fordi... Og den er jo frisk. Den er fra i dag. Den er fra i dag. Ja. Hvor mange fiskekasser har I i gang her? Ja, vi kører med 1200 kasser. 1200? 1200 kasser til det, vi har brug for i dag. Er det nogen, I lejer, eller? Vi er så heldige, at vi har et trucksfirma i Skagen, som Søren Venstrup står for. Han sørger for, at vi får de kasser, vi skal bruge. Ja. Og hvor mange frivillige er der så til? Vi er jo, altså det der hedder seniorfolk, der er vi jo 10 mænd og sådan noget, og frivillige. Så mange her i aften, der er vi 63, som arbejder frivillige her. Hvad er det, der får dig til år efter år, alle dine hjælpere her til at komme og så pukle her, jeg ved ikke hvor mange dage? Du pukler jo også om natten. Ja, det er jo mange timer, vi arbejder. Det er stemningen og kammeratskab. Det er den ældste plakat. Det er den ældste plakat. De første var sådan nogle små håndskrevne, nogle vi bare satte ud. Ja. Og så fik vi lavet den der. Og jeg ved ikke, hvem der har lavet den, men den er så herlig, fordi der er 5 fingre på. Der er 5 fingre på? Ja, du kan se, der er 5. Og så tommelfinger. Og så er der en tommelfinger. Ja. Men det begyndte da før den tid? Begyndte i 71. Og der var det ikke ret stort så? Nej, der begyndte over Tuxens Villa. Hvem fandt på det? Det var en pige fra... Hun var lærerinde heroppe. Ja. Og hun havde været i Norge, hun havde været i Bergen, i Kapodasken, og hørt Lillebjørn Nielsen og Finn Kalvik og alt muligt. Og fik den overbevist om, at de skulle komme herned for rejsepengene og lave en vise eftermiddag i Tuxens Villa en fredag. Og der kunne være 50 mennesker. Jeg strøede puder ud og bare bajerflasker ind og sådan noget. Så fandt vi ud af, at så skulle vi nok prøve, så legede vi den lille badmintonhal. Ja. Og så var det faktisk i gang på den måde? Så var det i gang på den måde. Og der foregik det på fiskekasser. Der var 1000 mennesker inde, der må være 480. Og de røg hash og drak bajer, og de havde det dejligt. Så nu flytter jeg lidt herned. Ja. Deroppe står der stadigvæk. Det er Visefestival. 87, ja. Ja, i 88 blev det lavet om til festival. Ja. Fordi det var lidt et falsk varebetegnelse. Der var ikke så mange viser med. Der var viser med. Der var altid nogle solister, men ikke noget i retning af det, vi har nu. Har du folk boende her? Det kunne godt se sådan noget. Ja, de bor her og sover her. Hvordan kommer Alex Campbell ind i billedet? Jeg træffede ham ned på Viceværtshuset, hvor han spillede, og hvor jeg kom ind og stod inde på døren, for scenen var lige inde på døren. Og da han så var færdig med at synge sit første sæt, så sagde han, nu vil jeg gerne bede alle jer unge mennesker om at gå hjem og hente jeres mor og bedstemor, så der er nogen i min egen alder. Og så stak jeg sådan hovedet og sagde, jeg er her. Og det var altså siden i 12 år. Ja, og Alex Campbell er død. Han døde i 1987. Ja. Og egentlig er det jo bare et forholdsvis almindeligt parcelhus. Fuldstændig almindeligt, altså i hvert fald udenpå. Ja. Der er billeder fra de allerførste gange, der var musik. Der er også andre festivaler til Skagen-festivalen. Hvis vi så gik herind. Ja. Skal vi gå derind sammen? Ja, det kan vi da godt. Det gør vi.
Fordi det fortsætter jo hele vejen rundt i huset, alt. Ja, faktisk gør det. Fordi efterhånden som væggene bliver fyldt hist og pist, så må man jo tage... Og så kommer jo folk med deres... Ja. Vi har badet her. Ja. Den er ny. Der er mange berømtheder, der har været her gennem tiden. Ja. Der kom nogle nye på rundt omkring. Ja. Og lærer møder alle de ting, de advarer deres døtre imod. Man kan jo godt kalde det en form for museum, Gert. Kan man sagtens. Ja, men det er levende i hvert fald. Ja, bestemt. Hvad er det for en masse mennesker, der er her? Det er medarbejdere og venner og musikere. Ja. Hollændere, englænder, tyskere. For øjeblikket har jeg ingen skotter, men det kommer der. Det er en fejl. Det kommer der. Og hvis vi kigger ud i haven? Ja, så har jeg jo en mindre campingplads her. Jeg venter, der er et stort telt mere derovre. Ja. Og så venter jeg i hvert tilfælde 2 mere. Nogen fra Sønderjylland og nogen fra København, som kommer og slår sig ned. De har bestemte pladser, de ligger på. Kan man godt sige, at dit liv det faktisk er blevet Skagen Festival? Det kan man godt, faktisk også efter jeg holdt op, for det havde jeg var en lille smule nervøs for, når nu jeg ikke var med i festivalen mere, om jeg så måske så de mennesker, men de kommer på alle. De kommer hele året rundt. Så har de et par dage, så kommer de kørende ned fra Midtjylland op, og jeg har et par dage at køre igen. Det er jo herligt. I see by the great stone you're only 19 when you joined the great falling in 1916. Synes ikke, det tager lang tid, det her? Jo. Hvad tror jeg, der sker, hvis jeg går op forbi køen? Jeg prøver lidt. Hav, hvad skal du have at spise nu? Rundstykker. Er det morgenmad? Ja. Er det ikke lidt sent? Jo, men jeg er også først lige kommet op. Nå. Og du ude at feste i aftes? Ja, jeg er til koncert. Nå. Tager det ikke lidt lang tid, det her, synes du? Jo, træls. Rode, kan jeg jo ikke spørge ud i køkkenet, hvor lang tid det tager det her? Jo, det spørger jeg lige om nu her. Hvor lang tid tager det at afvikle sådan en morgenmad her? Er det hele dagen, eller hvad? Nej, vi er færdige her omkring 10-11 tiden. Og så begynder I på frokost? Så begynder vi på frokost. Så begynder vi at starte vores pizzasalg op, og vores middag, dagens middag er kokken i gang med tilberedet derovre nu. Og salatbord der, de kører så i gang til... Ja. Hvor mange har I sådan cirka lavet mad til herude? Altså, vi regner med cirka 2.000 middag med ryger. Vi ryger i hvert fald op på 3.500 i år. Hvor meget omsætter I for? Vi omsætter for cirka 480.000 i år. 480.000? Det regner jeg i hvert fald med, at vi ryger op på i dag. Nu har jeg ikke rigtig haft en tjek på, hvor mange der er taget hjem, men altså, det lader til, at der er mange mennesker herinde. Der er i hvert fald kø ude på Størsten. 500.000 cirka. Er det er klart 500.000, ja. Er det mere end sidste år? Ja, det er over 100.000 mere end sidste år. Så vi er i hvert fald meget. Det er en god forretning, hva'? Det håber vi. Hvordan ved du, hvor mange der skal bruges af sådan nogen, og vin og øl og... Altså... hvilken erfaring har du i det? Der har jeg ikke ret meget erfaring igen. Er det sådan på Jeg ganger sådan lidt husmorbegreber op. Ej, jeg har allieret med mig med kokkene. Der er jeg på 6 udlært kokker på. Du har 6 udlært kokker på her nu? Aha. Spiser I alle jeres måltider herude og bor herude? Og... Vi bor, men vi spiser ikke alle måltider her. Vi har spist det i byen. Ja, er I utilfreds med kosten nu? Absolut ikke. Nej, det er vi ikke. Vi skulle bare nå så meget, så vi også har... Jeg har spist langt herude og smagt pragtfuldt. Ja. Hvor mange hjælpere har du her? Alt i alt har jeg 85 medarbejdere på. Altså i spisteltet, som kører på 2 vagter hver. Og det er frivilligt, der er ingen, der får løn? Der er ingen overhovedet for en krone ud af den. Heller ikke dig selv? Nej, ikke en krone. Hvor meget søvn får du? Det er blevet til 4-5 timer fra vi startede. Så... Men kan jeg vide, om festivaldeltagerne derude har fået mere søvn? Jeg blev kuldsejlet. Hvordan det? Nej, det var fordi, jeg var her sammen med 3 veninder. Ja. Vi sov i en kombikane. Ja. Og den kunne altså ikke klare stormen den første nat, så den revne 2 steder, så de var nødt til at køre hjem i går. Hvordan søren har du så klaret den? Jamen, jeg kan godt klare den. Sig hvad kom mig her i hav på de mørke tavse have. Har det været hårdt i de her dage? Ja, det har det. Det har
Men hektisk der. Mere end det plejer? Nej, det vil jeg ikke nej. Altså det er vejret, der er skyld i det. Mange af de har taget direkte til campen, efter de er slut op i hallerne med koncerterne. Førhen der gik de jo på havnen og i byen og gik rundt dernede og mor og fik noget øl. Det har der ikke været så meget af i år. Men udover at du tjener gode penge, er det så også besværligt? Nej, det er det ikke. Altså selvfølgelig er det hårdt. Vi kører jo ud og bruger bare, at det starter og så til det slutter. Men de mennesker, der er her, det er vældig flinke mennesker. Jo, men jeg hører at for eksempel inde i Skagenhallen til koncerterne derinde, der drikker man 8-9.000 øl på sådan en aften der. Ja. Det er ikke noget, du sådan får men af her som taxichauffør? Nej, slet ikke. Vi mærker ikke noget til det. Selvom de drikker det kvant som øl der. Så det er flinke mennesker alle sammen. Kunne du som taxa, kunne du så undvære sådan en festival? Nej, den ser vi frem til hver år. Er det bedste tidspunkt? Ja, altså det er der, hvor vi laver mange penge, ikke? Altså det er med til vores eksistens. Godt. Jeg skal her på havnen, så det passer fint. Festivalen er en fantastisk god institution. Alle de her mennesker, der kommer herop, og den stemning, der er, jeg synes, det er et arrangement, der passer fantastisk godt til Skagen og til det miljø, vi har heroppe, og også til den baggrund, Skagen er kendt for. Men der kan måske være nogen, der ikke helt har den samme opfattelse. Det er jo et ømtåligt emne, kan man godt sige. Der har jo været nogle kontroverser i årenes løb. Tidligere, der kan man sige, at der hørte festivalen meget sammen med havnen og sådan noget. Nu er de helt væk herfra. Ja. Ligesom den hænger udenpå, er det rigtigt? Det kan man godt sige. Altså, når der er festival, så hører havnen med under alle omstændigheder, fordi man kan ikke alle skal ned på havnen en tur, ikke? Men før i tiden, der var der officielle arrangementer. Festivalen havde sine egne arrangementer på havnen. Og dermed kan man sige, at festivalen var også ansvarlig for nogle af de ting, der skete på havnen, som følge af... ja, og der var meget svineri og sådan noget. Ja, altså, det er der jo også stadigvæk. Ja. Man kan godt sige, at der skal et hold spuler til hver morgen ved 4-tiden til at gøre rent. Men det er jo lidt beskæmmende, synes jeg næsten, at nu er fiskerestauranter og de forskellige restauranter, de er tilskåret i dag. Ja, det er lidt sørgeligt, men... det er jo deres egen beslutning, og det har åbenbart været for voldsomt. Men det er fordi, der er for meget salg af bajer i gaderne til for små priser? Ja, altså vi kan vist roligt erkende, at der er forskellige, der har lavet deres egen lille forretning med ølsalg her i de her dage. Og det er jo ikke lovligt, men altså det følger med. Politiet, de halser bagefter og forsøger at stoppe noget af det. Det kan være lidt svært. Og der mange flere. Skagen har en anden side, og der må man indrømme, det største problem i Skagen i de her år, det er jo altså fiskeriet, og i øjeblikket er fiskeriet i en dyb krise, det må man også sige. Der er faktisk mange fiskere, der er på fallittens rand. Men vi må basere mere på turismen i de her år for at overleve. Det er også et spørgsmål om udviklingen i byen, fordi der er jo nogen, der måske har en tilbøjelighed til at mene, at Skagen har nogle traditioner, vi skal værne om. Altså, det skal næsten være et lille museum heroppe, og det kan vi altså ikke rigtig leve af. Der skal udvikling til, og det er så en lille konflikt, vi også har heroppe, kampen mellem, hvor langt skal vi gå mellem den udvikling og så at bevare det gamle. Er det godt at have festivalen, eller er det skidt? Det er godt. Helt sikkert. Øl her, øl der, bægerklang alle vegne.
Vi har besluttet, at vi vil kåre år